Kraftet med en høj lyd. Så. Ja. Vent lige, du må ikke gå ind endnu. Mig og Johnny har en billet. Johnny? Ja, mig og Johnny har en billet. Du må ikke lige gå ind endnu, Eli. For helvede. Johnny, kom nu. Jeg skal lige være togchaufføren. Jeg skal lige være togchauffør. Ja, det går rigtigt. Hvad sker der? What the fuck? Jeg skal lige have det rigtige skin. Du må ikke lige gå ind. Så kommer tog. Lad os lige tjekke her. Hvad sker der? Så kommer tog. Chauffør, togmand. God aften. God aften, det er klokken 7:73 om morgenen, mand. Det er lige meget, det er aften. Okay, mig og Henning har Må en jeg billet. bede jer om at gå ind her? Ja, du går først, Henning. Nej, NPC'er kan ikke, eller Ragdolls må ikke komme ind, de er for farlige lige nu. Det okay. Okay, Svenny. Nu er det safe. Nå. Okay. Så tager jeg bare... Der er venligst at træde ind, din satan. Okay. Her. Er nu venligst at træde ind, min lille ven? Ja. Susanne, kom. Susanne? Ja, okay. Så det var mig. Det er meget kraftig dør, vi har, så ja. Så. Okay. Find din plads. Ja. Og find dit nummer, så skal jeg nok komme og tage en billet. Ja. Ej! Altså, ej! Du skal sætte ind. Godmorgen! Du er nasty. Skal du ikke op og køre toget, eller hvad? Jo. Hallo. Også et billet? Ja. Her er billet. Ja, lige meget, bør ikke tjekke min billet. Her. Du er sick. Laver du? Nu står du bare der og kigger. Oh fuck. Jeg skal altså lige tage Nej, jeg sætter ned. Jeg skal have mine venner med. Nej. Okay. Okay, jeg må ikke sådan en stille chauffør. Hej. Hej. Jeg kigger bare på dig der. Hej. Jeg håber du lugter brugt, og vi ses på en god rejse. Okay, Johnny, sæt dig ned. Jeg ved godt, det er hæftigt det her, men sæt dig ned. Hvad så med I der? Skal man ikke være på toget? Resten de var døde. Der ligger bare lige der. Fuck. Jeg ved ikke, hvor tryg jeg er med det her tog. Jeg er bare sådan en robot. Men det er jo meget hyggeligt det her, du ved nok. Can you see the bridge? Hvad foregår der? Don't worry. What the fuck? Everything is under control. Det kan jeg godt se. Okay. Are you okay, Johnny? I'm fine, Henning. Prøv lige komme og kigge der. Fuck. Nej, jeg vil bygge mig en bod herinde. Look at this. Oj. This is going to my bod. Nej, jeg er taxachauffør. Oj, jeg er splattet. Lolly, jeg skal til Fredericia. Okay. Hallo. Kommer du ind? Ja. Hej. Hej. Beklager, hvis jeg fylder det på mine skuldre. Hvor skal du hen? Jeg skal til Mongolland. Okay. Det ved du godt hvor, eller hvad? Så du kan se, jeg har ham der med i Fast and Furious, så jeg styr på det. Ja, du har ham der Sylvester Stallone. Er du Sylvester Stallone? Ja. Hvad sker der?
sker der? Hvad laver du? Det var lige, skal lige en pimpning. Hvorfor står der what the fuck på vores taxachef? Don't you worry, child. I'm gonna be there for you. Don't you... Det er Way. living on a prayer. Hvad er det der? Hvad er det der? Mig. Hvor er du hen? Jeg er min far den amerikanske Nå ja, det er Fast and Furious. Hvad så? Yes. Yes. Fuck. Hvorfor? Oh my god, dit skin er så grimt. Hvad mener du? Siger du, mand? What? Skal jeg skifte, eller hvad? Ja, så er jeg Karl. Karl! Det er splattet. Okay, så er jeg Henrik. Hvorfor du ser mega nasty ud nu? Nå, en fejl! Nu hejl. Okay. Hvad har vi her? Det er flæske. Okay, kom med noget melee action. Media action, ja? Hvis der skal. Kræfter med vist, hvad media action er for mig, hva'? Ja, What the fuck? ingen media action, Snakker hva'? du lige julemanden? Ja. Ser du mig? Ser du min bedstemor? Ser du min... Kom nu lige. What the fuck? Ja. Elvis' hoved. Oh, shit. Hey! Ja, ingen shiftning, mand. Okay, ingen shifting. Tror du lige ham der i stykker? Tror du lige med det? Hvad med, hva'? Nå, du gerne sådan pumpe ind her i hovedet, hva'? Du krasser mig. What the fuck? Han gør sådan her. Her. Jeg ved. Hvor er du hen, Lally? Bitch, fucking. Kan du støge eller sådan noget? Sådan der. Bitch. Ej. What you say about me, huh? Huh? You call me, Yeah. Held you a nigger. Hey, Lally! Det må man ikke sige. Hvorfor ikke? Ej. En molotov. Ej. Kraftig niggergun. Lally. Hvad? Du optager? Ja. Oh fuck. Uploader den alligevel. Øj. Er det fedt? Want some fist?
Ham her. Hvor det gik. Ja. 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 Ja, det er godt. Ja. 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 Er du hacker? Hvad? Ja. What the fuck, hvad gjorde I det der? Prøv at stille. Hallo! Ja. Nå. Jeg skal ud og køre med tog. Jeg var lige sådan et long ace tog. What the fuck? Hvad sker der? Hvor skriger du mig i ansigtet? What the fuck? Ah! Du brænder du. Så skulle du ikke skyde den der på mig. Du er dum i hovedet. Fire in the hole! No. Oh. Jeg står og smadrer mit tog. Smadrer du? Det skal jo fucking smadre mit tog. Oj. Kraftedeme, ved du hvad, nu kommer jeg efter dig. Jeg skal fucking vise dig, jeg skal fucking vise dig. Har vi her, vi har nogle spandauer her. Jeg kan med at bygge et tog til dig, mand. Slap af. Så spandauer. Wow! Kast lige en mere. Fuck, du gik i stykker, man. Kan du få af din lille Hitler?